og fløj til Rangoon for at være ved sin mors dødsleje. Her overtog hun sin fars kamp. Snart satte generalerne hende i husarrest, og hun blev tvunget til at svigte mand og børn i London. 6 år senere blev hun løsladt, men i 1999 lå hendes mand for døden i England, og juntaen tillod hende at flyve over til ham. Men hun måtte ikke vende tilbage. Burma eller familien. Hun valgte Burma. Militæret slog stadig til mod de fredelige anti-junta-demonstrationer. Tusinder døde. På det tidspunkt havde general Ne Wins regime kastet Burma ud i økonomisk og politisk kaos. Når Suu Kyi viste sig, blev hun hyldet som den frelser, der skulle genoplive den demokratiske bevægelse. Hun rejste rundt i Burma og prædikede fredelig modstand og ikke voldelig civil ulydighed. Ikke voldelig eller ej, juntaen kunne ikke affinde sig med Suu Kyis heltestatus. De satte hende i husarrest og jog alle besøgende væk. Så fulgte 6 års isolation, uden mulighed for at tale med tilhængere udenfor. Men verden huskede, og i 1991 modtog Suu Kyi Nobels fredspris. Den frie verdens støtte voksede. Dalai Lama og andre Nobelpristagere, blandt andre biskop Desmond Tutu, mødtes i nabolandet Thailand og forlangte Suu Kyi løsladt. Zapoliticalia en Rwanda manzo Thalia tibli kuchingi tammi sarkhwai ni manage da minangi chi chibu minangi peda cannot chati yare and anso suji shashana ne korangi chi bala tune kada chi Rwanda nalia tazu sheni chashi shoi de chati yare en korangi ngene shashana 강에 들이고 와야 지금 가서로에 님도 침을 나가다 지금 장대인다 지금 마음도 Nobelpristagerne fortsatte kampen i FN-kommissionen i Genève. Hjulpet af flere andre internationale berømtheder, blandt andre Daniel Mitterrand, voksede støttebevægelsen. They have worked very hard to draw attention to the situation in Burma and have done everything they can to help promote the process of change here. And many times they have taken action to support me directly, to call for my release when I was under house arrest, and to call for my right to freedom of movement and freedom to work with my party. Det stigende internationale pres fik militærjuntaen til at løslade Suu Kyi i 1995. Hæren forulempede hende, når hun forlod Rangoon, men blev nødt til at tolerere de ugentlige pro-demokratiske demonstrationer, der blev arrangeret uden for hendes hus.